I vores dagligdag har vi et kæmpe problem, nemlig resistente bakterier. Når vi bliver syge af bakterier, tager vi penicillin for at blive raske igen. Penicillin bruges til at bekæmpe bakterielle infektioner. Penicillinen, også kaldet beta-lactam, virker ved at hæmme de enzymer, der er ansvarlige for dannelsen af bakteriens cellevæg. Disse enzymer hedder transpeptidase. Ved at hæmme disse enzymer stoppes celledelingen, og bakterien dør. Som et forsvar mod beta-lactam har bakterier videreudviklet den klasse af enzymer, der hedder beta-lactamaser. En beta-lactamase katalyserer hydrolysen af beta-lactamringen. Beta-lactamase klipper altså beta-lactamringen i stykker, hvilket resulterer, at bakterien ikke bliver angrebet af beta-lactam og overlever. Disse bakterier kalder vi også for resistente bakterier. I det her forsøg vil vi undersøge beta-lactamases enzymaktivitet. Når vi ser på enzymet beta-lactamase, der katalyserer beta-lactam, kan processen opskrives på denne måde. Ud fra substratet og enzymet dannes der et enzym-substrat-kompleks og derefter et produkt, hvor enzymet bevares. Vi ser på Vmax, Km og Kcat, når vi snakker om aktivitet. Disse værdier vil vi finde i følgende forsøg. Som sagt har vi enzymet som en beta-lactamase. I dette forsøg bruger vi ikke beta-lactamase, men i stedet Senta. Senta har også en beta-lactam-ring, og når de katalyseres af beta-lactamase, vil det absorbere lys på 405 nanometer, og vi kan derfor måle på, hvor meget enzymet katalyserer over tid. Når vi måler absorbansen af det katalyserede Senta, vil vi få forskellige hældninger ud fra forskellige substratkoncentrationer. Disse hældninger siger noget om hastigheden, derved absorbans per tid. Og ved hjælp af disse hældninger kan vi senere hen finde Vmax, Km og Kcat. For at beregne disse værdier bruger vi et spektrofometer, da det kan måle absorbans ved forskellige lysbølgelængder. I dette tilfælde ved 405 nanometer. Her måler vi en blanding af beta-lactamase, Senta og fosfatbuffer. Det, der ændrer sig, er substratkoncentrationen, altså hvor meget Senta vi putter i. Derefter ændres fosfatbufferen sig, så der er præcis 1 mm hver gang, der måles. Inden vi måler, skal vi huske at trykke på Measure Blank, der fungerer som en nulstillingsknap. Vi laver vores blanding. Putter det i spektrofometeret og trykker Measure Blank. Vi tager tiden. Vi noterer absorbansen efter 30 sekunder, 1 minut og herefter hvert minut op til 10 minutter. Ved hjælp af disse værdier har vi fået nogle hældninger, hvor vi kan beregne Vmax, Km og Kcat ud fra det. Først skal vi tage i brug af Lambert-Beers lov, som viser en sammenhæng mellem absorbans og koncentration. Vi kan altså ved hjælp af denne isolere koncentrationen af produktet. Nu, når hældningerne er i absorbans per tid, vil vi også få en koncentration per tid, hvilket svarer til en hastighed. I dette tilfælde fungerer koncentration per tid som initial hastighed. Ud fra disse hastigheder kan vi lave en graf, kaldet Michaelis-Menten-ligningen. Denne graf oplyser værdier som Vmax og Km. Vi benytter dog ikke denne graf, da det vil opkræve mange flere målte værdier for at kunne finde Vmax. Vi benytter en anden graf, nemlig Lineweaver-Burke-plotten. I Lineweaver-Burke-plot bliver de reciprokke initialhastigheder 1 over V, plottet som en funktion af de reciprokke substratkoncentrationer 1 over S. Denne graf fungerer som en lige linje, altså en lineær funktion. Når denne tegnes i en graf, oplyser den meget simpelt Vmax og Km. Når vi indsætter vores målte absorbanser i en graf, som oplyser en sammenhæng mellem absorbans og tid, og ikke absorbans per substrat, får vi vores hældninger for hver substratkoncentration. Hældninger siger noget om initialhastighederne, omskrevet til koncentration per tid. Disse hældninger benytter vi til at tage en reciprok værdi af, og dem indsætter vi i Lineweaver-Burke-plot og laver en lineær regression. Vi kan nu ud fra vores regression finde Vmax og Km.
Som vi så før på Liouville-plottet, var skæringen af y-aksen den reciprokke værdi af Vmax. Vi tager derfor vores b-værdi, nemlig 9387, og sætter en minus første. Vi har nu fundet Vmax, som siger noget om maksimalhastigheden for alle enzymer. Vi kan også finde Km. Dette gør vi ved at tage vores hældning og dividere med Vmax, fordi Liouville-plottet siger, at hældning er lige med Km over Vmax. Km siger noget om affiniteten, altså hvor tit substratet og enzymet finder sammen og danner et enzym-substrat-kompleks. Et lille Km er lige med et hurtigere enzym. Til allersidst vil vi se på enzymaktiviteten. Først skal vi finde en Kcat, der siger noget om hastigheden for et enzym. For at finde Kcat tager vi Vmax, der siger noget om maksimalhastigheden for alle enzymer, og dividerer med antal enzymer i blandingen. Dette giver os hastigheden for hvert enkelt enzym. Når vi har denne, kan vi finde enzymaktiviteten ved at tage vores Kcat og dividere med Km. Enzymaktiviteten siger noget om, når enzymet har en høj Kcat og et lille Km, giver det en høj enzymaktivitet. Vi har altså fundet ud af, at beta-lactamase er et nogenlunde mellemhurtigt enzym, der ligger midt i skalaen for enzymaktivitet. I dagligdagen vil vi gerne have mindsket aktiviteten for beta-lactamase.